Jeg vil gerne have den så dyb, at, at mine frø, jeg lægger ud, kommer til at røre, røre jorden under. Når sådan nogle plantefrø, de skal spire, så skal der være tilpas fugtigt, tilpas varmt, tilpas behageligt. Og i sådan en kompost, som, som lige er blevet lagt ud, der kan det godt være, at det er lidt for luftigt. Så vi gør lige, laver lige sådan en rande her. Nu gør jeg det med hænderne. Man kunne også have brugt sådan en, sådan en sag her. Jeg gør lige med hænderne. Rødbedefrøene ligger vi med sådan cirka 10 cm mellemrum. Hvis der man lægger dem tættere, så skal man bruge tid på senere hen på foråret eller sommeren og tynde dem. Så vi prøver bare at lægge dem med 10 cm fra start af. Og sådan noget er lettere uden handsker, synes jeg. Så det er. Og når man lægger sådan nogle frø, så kan man lige trykke dem lidt ned, sådan så de får god jordkontakt. Og det er egentlig for mand. Der er godt med aktiviteter, der var det en dag. Så. Det var de sidste frø. Nu er den her række færdigsået. Og det man lige kan gøre, det er lige at køre hånden henover, for lige at sikre, at frøene har god jordkontakt. Det har de her, fordi jeg har trykket dem ind, men hvis man er i tvivl, så kan man lige sådan trykke lidt ekstra. Man skal ikke skubbe det ned, bare lige sådan trykke med en lidt fast hånd. I sådan et bed på cirka 1,20 m i bredden, der kan man snildt have tre rækker røde beder. Så der kunne være en i midten her, og en over på den anden side. Og så kan man have andre afgrøder i rækker, der vokser ved siden af rødbederne. Det vil være oplagt at få udnyttet arealet bedst muligt. Og det kan man, når det er, man dyrker forskellige afgrøder med forskellige rodstrukturer og forskellige bladmasse. Så konkurrerer de ikke med hinanden. Så det vil være oplagt, og det kommer jeg til at gøre de næste par dage. Så næste gang I ser det her bed, så skulle der meget gerne være en masse forskellige grøntsager, der vokser ved siden af hinanden.